Så har jeg simpelthen været i bad. Klokken er 9. Klokken er 9. Jeg lufter stadig ud. Jeg har været vågen lidt før 7. Står 10 over 7. Men jeg tænkte bare at lige lægge 10 minutter før jeg gider at uploade nu. Jeg skal lige lægge godt tørre lidt. Så vi skal lave en tredje video. Når jeg lige lægger 10 minutter kvarter. Ligger til Star Trek eller sådan noget. Altså jeg har ikke lys tændt om dagen, det er kun fordi jeg lige laver video nu. Så jeg skal ringe til det der advokatkontor inden kontor. Jeg kan også ringe kl. 1 eller 2, men de går altså til nogle advokater, der går tidligt hjem på arbejde. Nærmest kl. 1 eller 2 stykker eller sådan. Vi så frokost halv 12 eller så. Så jeg skal nok hen og ringe klokken 10.12. Så jeg skal nok ringe inden 11 der, så det skal jeg lige ordne, så jeg vil lige lægge mig nu og tørre. Så det er så torsdag i dag, og fredag i morgen. Jeg siger, jeg kan klare mig med at bade til på mandag, sådan søndag mandag stykker. Fredag og lørdag på mandag skal jeg i hvert fald i bad. Jeg vil lige lægge mig op og tørre mig.